Hej og velkommen til den her video. Det er nok lidt lang tid siden, at jeg har lavet en sidste video. Men det er fordi, at jeg ikke rigtig har fundet på nogle idéer. Så derfor har jeg har ikke fundet på en, men altså, jeg kom lige til at tænke, det er jo faktisk jul. Ej, okay, det er en dyster, det er godt nok irriterende. Herovre. Okay. Så der er kommet Tinka. Og jeg har jo fået Tinka-kort. Som så tænker, men det er lige meget. Jeg har jo også andre kort. Så derfor tænkte jeg, at jeg har jo så mange at tænke. Så det kunne måske være lidt sjovt at klippe hende ud. Okay. Det jeg startede med, det er måske lige klippe sådan her. I må jo gerne skrive ned i kommentaren, hvad for nogle kort I har. Jeg sætter mig lige sådan der. Okay. Nu har vi sådan